Hej. Det er Tia. Jeg vil gå en blog i dansk lige nu. Jeg håber I kan forstå det. Okay. Så jeg hedder Vince eller Vincent eller Beshi, som sagt min kæreste. Jeg er 17 år gammel. Jeg er en drenge. Jeg kan tale mange sprog. Jeg kan tale spansk, fransk, italiensk, tysk, portugisisk, flytende, og kan også tale sprog i som japansk, kinsk, dansk, finsk, norsk, arabisk. Ikke så flytende, men godt nok. Jeg har en bror, en mor, en far, en hund og en kæreste her Josie. Hun er ekstremt sød, og jeg elsker han. Jeg er en lidt syg lige nu, men jeg er okay. Jeg er ikke træt. Og jeg kan lide computer og YouTube og blogging, og jeg kan lide også tale med min kæreste og mine venner på YouTube. Jeg har mange venner her. Jeg har mange venner i Taben. Mange. Og jeg håber at min dansk er godt nok. Men jeg tænker at det er så. Jeg har en god lærer. Og det er natten her. En god nat. En kold nat. Det er meget koldt udenfor. Men jeg er i mit hus, og det er ikke så koldt i mit hus, og jeg er meget glad. Og ved ikke hvad vil jeg sige. Undskyld. Jeg sagde at jeg er syg. Kan ikke tænke lige nu af hvad jeg vil sige. Så for nu jeg siger godnat og farvel.